Jeg føler mig rimelig hjemme i at lave en opbagt sauce. Jeg skal bare have afstemt konsistensen af den. Natasha, tarteletter? Ja. Er du på hjemmebane? Altså, jeg er halv franskmand, så det minder lidt om Volleborg. Ja, det er. Så du laver klassisk opbagning? Jeg har lavet en klassisk opbagning i lidt ro, så havde faktisk tænkt en lille fransk twist på det, hvor jeg lavede sådan hvidløgssmør rundt om her. Ja, altså hvidløgssmør gør alt bedre. Ja, men allerede nu begynder mundmaden at løbe på den helt rigtige måde, som om at det faktisk godt kunne gå godt det her. Okay, det er godt. Det er jeg glad for, at du siger. Det er super, at han er glad for det fransk twist. Bonne chance. Hør, merci beaucoup. Jeg har overskud og overblik, så det er ret fint. Altså håndtere det med lidt smør og fløde og salt og peber. Saucen skal være tyk nok til at holde på fylden, men den skal også være blød nok til at kunne give en god smag. Altså safran er jo egentlig et del af en blomst, og det er verdens dyreste krydderi, så lurer mig, om jeg ikke skulle have lov at prøve det. Det gjorde jeg ikke, undskyld. Safran skal man være lidt påpasselig med, fordi det har en meget, meget parfumeret smag. Det er jo en blomst, og så skal man helst lige udvande den lidt for skud. Så tager I hold på de sidste 15 minutter. Ja, tak. Mine kyllingefingre er plukket, dem skærer jeg ud i lidt mindre stykker og hælder dem ned i sovsen, så de kan ligge og suge noget smag og skive lidt smag til det. Den har en god konsistens, den kan lige stå og koge den sammen med kyllingekød og sådan noget. Mine toiletter, de skal imponere og feje benene væk og lige ommer der. Det er så ikke en tvivl om, man skal. Da mit skind er færdigt stegt og sprødt, så lægger jeg det lige over på et stykke papir, så det lige kan dryppe af for det fedtstof, der lige hænger ved, og det samtidig kan bevare sin sprødhed. Hej Morten. Hej. Tarteletter ikke. Det er bare dejligt. Lige nu er det sjovt at sætte sig og spise. Hvorfor? Synes jeg er travlt. Travlt? Der er ikke mere travlt end de andre har. Du har altid så travlt. Jamen, jeg har altid travlt, jeg ved det godt. Det er aspargesbaseret hønskød selvfølgelig. Ja, ganske almindelig opbagning. Ja tak. Det er den sigtet, eller er den så lidt, kan man sige, ikke grumsød, men... Det er godt ske, at den lige skulle have en tur igennem 6. Det havde jeg ikke overvejet. Det lyder som en god idé. Når jeg kigger ud over, du har over 10 minutter tilbage. Det meste er jo færdigt. Du er jo overhovedet ikke presset mere nu. Hvad? Den skal bare lægge sammen. Ja. Er det ikke rigtigt? Det er tæt på. Der er masser af tid, Morten. Ja. Det er godt. Det er godt. I har hele 10 minutter tilbage. Ja, tak. Hvidløgsmør? Ja. Ej. Ja, jeg er franskmand. Ej, det er lækkert. Jeg er jo lidt bekymret for, at safranen er milevidt fra det klassiske danske julebord. Jeg begynder at sætte mit fyld til. Saucen tykner ikke. Jeg har formentlig mindre fyld i, end jeg normalt vil have. Så har I 5 minutter tilbage. Ja, tak. Er det godt? Det skal smages til. Det skal smages til? Ja. Dejligt. Da jeg synes, at sovsen er ved at være der, så hælder jeg mine kylling og champignoner op i gryden, og synes, at det er blevet ligesom jeg gerne vil have det. Det var meget heldigt. Min opbagte sauce har den rigtige konsistens, og den er stadigvæk lidt lun, så den hæler jeg bare over kyllingestykker og champignon. Natasha, hvordan går det? Skal vi lære dem lidt om, hvordan man laver klassisk julemad her? Ja. Vi har altså en fransk twist. Det smager dejligt. Det smager sådan. Det smager jul. Det smager min jul. Jamen, sig nu lige der. Det smager okay, men det smager ikke fantastisk. Og jeg tror også, den er for tynd. Så har I 2 minutter tilbage. Ja, tak. Og det var godt, at jeg startede på det her i god tid, så jeg lige ryster på hænderne her. Må jeg tage det lidt på selv? Ja, giv gas. Min sovs, den har en rigtig konsistens, men de der kyllingestykker, de er pludselig ikke den der 1000 cm størrelse mere, som de skal være. Så jeg kan godt se, at jeg leder faktisk efter nogle lidt større stykker. 60 sekunder tilbage. Ja, tak. Ja, tak. Jeg er faktisk jævnt presset nu, hvor jeg kan se mine kyllingestykker. Det er faktisk godt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkkener. Stærk, Morten. Hold kæft, en slutspurt, mand.
Så skulle vi prøve kræfter med en af de varme klassikere fra julefrokostbordet, nemlig tarteletter med hønsekødsfyld. Og Natasha, vi starter med at smage på dine. Hvad skal vi vide om dine tarteletter? Det er lidt fransk inspireret med hvidløg og kylling og champignon. Det smager tremor, det her. Det er virkelig godt. Det gør mig så glad. En lille smule hvidløgssmør giver en fin smag. Fyldet har en rigtig konsistens. Det løber ikke ud af tartelet, og saucen er glat. Så det er meget klassisk. Det er meget svært at være ked af det her, synes jeg. Det skal du heller ikke være på. Om det er ikke. Så bliver jeg super glad. Jeg er sådan, wow, han ikke kan bare lide det en lille smule, han kan lide det meget. Jeg er også rigtig glad for dine tarteletter. Det der med at pensle med hvidløgssmør, det smager bare godt, ikke? Altså det giver noget dybde, og det giver noget fylde. Perfekt. Det synes jeg også selv. Lidt mere afbagning på dine tarteletter. Og det der sker, det er, at de holder bedre på varmen, og de bliver lidt mere crispy, det vil sige, når du hælder din frikassé ned i, så holder den stadigvæk på sprødheden. Det smager godt. Tak for maden, Natasha. Velkommen. Mange tak. Annette, hvad er det for nogle tarteletter, du har lavet til os? Jamen, jeg har lavet tarteletter med høns, safran og sprødt kyllingskin. Da de spiser min tartelet, så er jeg bare ops på det her med safransmagen, og om de synes, at jeg er helt i skoven med det. En god tartelet, den her. Vi var sgu lidt nervøse, fordi safran kan godt blive besk og tør, men det er det ikke blevet her. Så det er rigtig fint. Kæmpe lettelse. Godt lige skinnet på toppen, og lige det der lidt salt, som får lidt balance i tarteletten her. Det vidste jeg jo godt. Annette, jeg synes, det er en dejlig tartelet, og det er livsfarligt at gå med safran, hvis man... Men mindre man er god til at arbejde med safran. Det virker det til her, fordi den har fået den helt fine smag. Det kan blive noget frygteligt noget. Jeg vidste slet ikke, det var svært. Jeg kan godt lide fyldet, der er konsistens, der er en struktur, der er en rigtig, rigtig god smag. Jeg kan godt tåle lidt mere syre. Det kunne bare have været en lille smule hvidvin, eller en lille smule citronsaft. Tak for maden. Tak for tartelet. Morten, hvad har du lavet? Jeg har lavet en klassisk høns til asparges, som blev lidt hastigt anrettet. Hastigt. Hastigt, ja. Tartelet igen, hvor er det godt. Det smager godt. Saucen er lidt tynd. Den løber lidt fra, den binder ikke rigtig ret sammen. Det var jeg godt klar over. Aspargesen er møst røde. Ja, altså de har sgu fået lige underkant, de her spars her. Den mangler sgu lidt bål. Det tager lidt peber simpelthen. Ikke nogen skidt tartelet, men den virker en lille smule forhastet. Morten, det er så vigtigt, at når man laver fyldet, at saucen har den rigtige konsistens. Og det er fordi, når du hælder det her tynde sauce, så løber det faktisk ned igennem tartelet og lægger sig i bunden og gør den fuldstændig blød. Det vigtige er, at den faktisk binder til fyldet, så hver mundfuld har den der cremede, elegante konsistens. Her der bliver fyldet faktisk lidt tørt, fordi at al væsken den er væk. Og det er i hvert fald noget af det nemmeste, bare lige at komme persille, bare nogenlunde at ramme de her 2 tarteletter. Morten, tak for maden. Velkommen. Troels, hvad er det for nogle tarteletter? Jeg har lavet helt klassisk høns til asparges. Det må jeg tage. Jeg er udmærket tilfreds med den smag, jeg har fået frem. Den er, som den skal være, men jeg er godt nok noget nervøs for strukturen i min ret der. Smagen er god. Den smager sgu af asparges og høns. Smagen er god, dejligt. Jeg har svært ved at... det er jo helt trævligt det her kød. Der er slet ikke noget struktur tilbage i det. Ja, det var lidt det, der ikke skulle ske. Der er ikke noget balance. Der er alt for meget sovs i forhold til det kød. Og så er der kun de 2 asparges på toppen, og de er jo pivrå. Ja, har du svært ret. Den er en god bog der, det har han sgu. Troels, jeg er enig med Bo i, at det her, det smager faktisk godt. Det smager godt til med salt og peber. Det er dejligt for at vide, at man er god til at smage til. Det er rart på, det er sgu da klart. Jeg mangler konsistens, og den konsistens, jeg får, det er faktisk fra de her næsten helt råsyltede hvide asparges. Dem kunne du med fordel have skåret i nogle tern og vendt den op i. Allerede der var noget et stykke. Men glimt i øjet kan jeg sige, det ser næsten ud til, at du ikke har haft en høne i din gryde, fordi
De her stykker chunks af kylling, som jo er så fremragende i sådan en vendt op i en cremesauce, Ja. det mangler en lille smule. Ja, det er da mega åndssvagt. Fuck så meget på sin egen hjemmebane. Det er fuldstændig tåbeligt. Tak for noget, Troels. Tak skal du have. Velkommen. Det var min største chance for at negle Natasha. Det var det her. Tak for mad. Vi har fået tarteletter. En del af den dejlige julefrokostmad. Det har jo været livgivende, må man sige. Ikke? Ja. Rigtig herremad for os i hvert fald. Og vi har jo selvfølgelig lagt vægt på, hvem har lavet en rigtig god tartelet. Hvem har arbejdet med alle delene af tarteletten, fyld, saucen, alt det, der skal til, smagen, det hele. Nu kom jeg på anden plads med den første konkurrence, så nu vil jeg meget gerne have den første plads i den eliminering. Og det bliver altså Natasha, der går videre. Yes! Det er fantastisk. Jeg har det rigtig godt. Jeg er glad i dag. Hvad så, Troels? Ja, det er sådan der. Når man fucker op, så må man jo tage det. Det er da pisse irriterende, at hun igen skal slå mig, ikke? Altså, Natasha, det er respekt. Kæmpe respekt. Det næste, vi kan sende videre, det er... Det er dig, Annette. Det er mega dejligt at gå videre til i morgen. Morten og Troels, her vil jeg gå så langt at sige, at der blev I faktisk banket af damerne. Det er vi blevet, og det er nemlig oppe. I havde begge to udfordringer. Morten tager letfyldt til den tynde side. Troels, vi havde svært ved faktisk at se, om du havde haft en høne i gryden, fordi det var fuldstændig udkogt. Den sidste, vi kan sende videre, det er... Det er jo ikke fedt at stå ved siden af Morten, altså man kan sige. Mig og Morten, vi har sgu hygget os meget godt sammen. Det er dig, Morten. Jeg tror, jeg er lettet. Jeg var rimelig sikker på, at jeg skulle hjem i dag. Morten, jeg tror, det er et spørgsmål om tempo for dig også nogle gange. Du bliver nødt til at gå ind til opgaverne, og så bare sætte det højeste gear. Fordi du kan noget med smag. Så jeg plejer at sige, når jeg jeg starter med et højt tempo, så slutter jeg med en spurt. Modtaget. Skildpadden har... Det var skildpadden, hvad? Troels, det er træls at tage i tarteletter. Ja, det er kraftigt noget at tabe tarteletter. Det er da sindssygt ærgerligt. Jeg er mega træt af, at jeg skulle til hjem. Og Natasha blev jo faktisk din banemand. Igen. Ja. Ja, nu står den 2-0. Ja. Jeg har fandme skidt med. I må dyste i noget andet, Ja, Troels. det er spille basket. Jeg skal bede dig om at lægge dit forklæde og sige farvel til Mars i fjorden. Vi ses, venner. Tak for nu. Vi ses. Nu skal jeg hjem. Skal jeg fejre jul sammen med min familie. Hygge mig, jeg skal lave noget god julemad, og jeg skal lave tarteletter, for det ved jeg kan. I morgen i Masterchef Jul. Det er fantastisk! Under hver, der er der en julerocker. En partenaire avec un nom français. Jeg kan ikke tale god fransk. Hvad er det nu? Og 60 sekunder tilbage. Har vi portvinskøen i? Her. Shit, så shit! Jeg kommer jo fra en region, hvor æbleflæsk det står meget højt, så jeg er jo meget glad. En dejlig ret, jeg har lavet med nogle flotte farver. Det er meget godt kompliment, synes jeg.